I denne opgave skal vi kigge på væksthastigheden. Vi ser, at vi har en model for det årlige gennemsnitlige udledning af CO2 per person, som ud fra tiden beskrives ud fra denne her funktionsforskrift. C af T, det er den årlige CO2-udledning per person, og T angiver tiden efter år 1950. Vi skal bestemme C-mærke af 72, og så skal vi være vigtigt at gøre rede for, hvad det her det fortæller. Det første jeg gør, det er, at jeg starter med at definere funktionen. Og det gør jeg ved C af T, kolon lige med. Om jeg skriver stort og lille c, er jo ligegyldigt. Kom her, og så skriver jeg funktionen her ind. 900.000 gange 1,031 opløftet i theta divideret med t plus 38. Det er vigtigt her, at man lige husker at bruge den rigtige variabelnavn. Det er ligegyldigt, om man skriver x eller t. Man skal bare vælge det samme hele vejen igennem, sådan så at den kan finde ud af, at vores variabelnavn er t. Så er vores funktion defineret. Vi tegner lige funktionen, så vi kan have et billede af, hvad det er, vi arbejder med. Jeg splitter den op her. Grafer. Tegner funktionen ind her. C er, den har jeg jo defineret, men nu skal jeg altså angive x som den variable, fordi det er x, der er her. Så det, når jeg gør det, når jeg skriver c af x, så skriver den jo bare x på alle t'ernes plads herover. Der sker ikke noget, det er selvfølgelig, fordi vores grafområde skal ændres. Vi skal for det første tænke over, at vi starter i 1950 som år 0. Det vil sige, at vi kan sætte den her til minus 1, og så får vi lige aksen med. Og hvis jeg så skal kigge i hvert fald 50 år frem, når vi er frem til år 2000, og så måske sætte 70 år frem, så vi når frem til år 2020. Når jeg har indstillet x-aksen, så højre klikker jeg og vælger zoom fit på min y-akse. Så har jeg billedet, hvordan den ser ud fra år 1950 og 70 år frem. Og så skal vi finde C-mærke af 75. Først så finder vi den afledte. Og vi starter egentlig bare med at definere den. Vi skriver cm af t, hvis det er den, hvor vi har som variabelnavn. Og så bruger vi den her funktion her, når vi skal finde differentialkvotienten. Vi har t som variabel, så den skriver vi hernede i nævneren. Og vores funktion, altså den vi skriver her, for det er den, der differentieres med hensyn til t. Igen er det vigtigt, at vi holder øje med variabelnavnene. Sådan her, nu er den defineret. Vi kunne vælge at se, vi vil gerne se, hvordan den ser ud, men den er ikke nødvendigvis særlig køn. Det her, det får vi ikke noget af at kigge på. Og det er heller ikke det, vi bliver spurgt om. Vi bliver bedt om at finde, hvad er C-mærke af 72. Sådan her, det vil sige, at vi sætter 72 ind på den variables plads og får en talværdi. Hvis vi kigger herover, vil jeg finde punktet med 72. Altså jeg går ind og sætter et punkt. Der jeg laver parentes grad, skriver 72, trykker enter. Og der jeg ændrer det. I stedet for gør jeg det her, skriver 72 her. Så jeg skal godt se, så kommer vi faktisk uden for vores område her. Så er jeg nødt til at sætte den her endnu højere op. Sæt op til 80. Og så hiver jeg den lige ned her. Jeg tror, jeg laver en zoom fit igen. Og får et billede af det her. Godt. Så her har jeg 72 og den y-værdi, der passer til. Nu går jeg ind og afsætter en tangentlinje her til den her graf i det her punkt. Den har jeg her. Og det er selvfølgelig samme værdi, som vi får herover, som den her hældning på den her linje har. Den her tangent, som vi har her, i værdien 72, det vil sige i år 2022, har vi den her
væksthastighed. Og den fortæller os, at i år 2022 stiger den årlige gennemsnitlige udvikling per person med 1580 kilo. Altså det er ikke bare, at det er 1580 kilo, men at det stiger med 1580 kilo. Hvis jeg kigger på det tal her, hvis jeg lige højreklikker, siger attributter, så kan jeg her vælge, hvor mange decimaler den skal vise. Så vælger jeg lige her, fordi så får jeg vist flere decimaler før kommet her. Der kan vi altså se, at y-værdien er 73.000. Det vil sige, i år 2020 udleder en person i gennemsnitlig 73.701 kilo CO2 per år. Men at vi kan se, at i år 2020 så stiger en persons gennemsnitlige årlige udledning af CO2 med 1580 kilo per år. Altså det vil sige, året efter udleder man 1580 kilo CO2 mere, end man gjorde det forrige år. Lige her i år 2022. Og det er det, man skal formulere. Så her kan vi altså se den endelige konklusion, som er svaret på spørgsmålet, at i år 2022 stiger den gennemsnitlige udledning af CO2 per person med 1580 kilo per år. Havde vi haft et hvilket som helst andet år, altså havde jeg haft den her hernede, for eksempelvis, altså 34 år efter år 1950, altså i 84 her, så kan vi se, at der steg en persons udvikling med lige under 600 kilo per år. Altså det var ændringen per år, der var noget mindre, end den er, når vi har den på 72, altså i år 2020.